Du har mulighed for at klippe dit interview i enderne, hvis der enten skal noget væk i starten eller i slutningen af interviewet. Og det gør du simpelthen ved at gå ind og finde det inde i kamerarullen. Og så kan du se her, at der kommer sådan et lille filmstrimmel op for oven, og det er her, du har mulighed for at pille noget af i hver ende. Nu ved jeg, at det her klip her, det skal starte lidt længere inden, fordi hun først træder frem, og så skulle hun tilbage igen. Så det er sådan cirka herinde, jeg gerne vil starte. Nu prøver jeg lige at lytte. Du bor her ved vandet ved Ry. Kan du ikke sige lidt om... Jeg prøver at se, om jeg kan klippe mit eget spørgsmål væk. Hvad er fordelen ved at bo her? Så jeg prøver lige at pause her. Og så hiver jeg... Hun begynder cirka at snakke der. Nu kan jeg lige lytte, hvordan det lyder. Altså, en af fordelene er jo den smukke, smukke natur. Så jeg vil godt have hende til at starte der. Det andet, det er også at benytte sig af. Jeg kunne også klippe noget af hen i enden, men det er jeg egentlig ikke interesseret i. Det jeg gør nu, det er, at jeg trykker tilpas heroppe i hjørnet. Og her er det en god idé at sige, arkiver som nyt klip, fordi så har du altid originalen liggende stadigvæk, hvis du fortryder. Så tilpasser den videoen, og så har jeg lige pludselig ude i min kamerarulle et ekstra klip liggende, som så er 21 sekunder langt. Så det er altså den måde, du kan på en enkel måde redigere dit interview i enderne.